Det er meget fedt. Det er meget fedt at se på nogle store, flotte skibe. Så det er også meget fedt at vise sig lidt frem, fordi Georg Stage bliver set som en af de bedste søfartsskoler, der er i verden, kan man sige. Og en af de eneste, som stadig træner traditionelt sejlads og håndværk. Jeg har været hver gang, der var tallship racer her. Jeg synes, det er dejligt at komme og se alle de gamle sejlskib. Det er en meget fornuftig måde at sejle på. Og det er hyggeligt at være her, der er masser af mennesker, og du møder en masse derinde, der har kendt for lang tid siden. Det er dejligt at komme. Jeg synes, at de er meget flotte, og der er rigtig store, flotte master. De er rigtige, og der er alle mulige jetfly op, man kan se. Det er jo ikke det er langt fra dem alle sammen, der ligner os, kan man sige. Vi er jo en af de små skibe. Det mindste fuldrækker i verden. Også det mindste skoleskib i verden. Så det er meget imponerende at se nogle af de større skibe. Nogle skibe, som man måske skal hyre på senere hen. Jeg synes, Aalborg de er enormt dygtige til at lave de arrangementer, så de får nogle aktiviteter til byen, og når der sker noget hernede på havnefronten. Så det vi ligesom har en oplevelse af at kan nyde fjorden hernede alle sammen. Det er dejligt.